God aften og velkommen i Vise Værtshuset. Jeg har Jesper Venstre på mig, for mig på guitar, Steen Hansen. Og på trommer, Jesper Kirkbøl. Jeg hedder Steen Sørensen, og jeg håber, I får en hyggelig aften herinde. Steen Hansen, han starter med at spille et nummer fra en gammel musical. Et nummer, der hedder Moonglow. Thank you.